Margueritruten. Hvis du skal opleve Margueritruten, så er en autocamper eller en campingvogn, camping i det hele taget, en rigtig god ting. Margueritruten. Margueritruten. 3.600 km gennem Danmark, forbi omkring 1.000 seværdigheder. Og så er der alle de andre ting, som man møder undervejs. Og uanset om vejret er støvregn, som det er lige nu, så er det bare en fantastisk rute. Velkommen på Margueritruten. Velkommen til Vesterhavet, og velkommen til fyret ved Rubjerg Knude, som du ser her i baggrunden. Vi har sat bilen, og så har vi travet ud i klitterne, fordi her der skal der gå et lille stykke for at komme ud til det her fyr. Og fyret det blev opført i året 1900, og dengang der blev det bygget 200 meter inde på land. Det var det højeste punkt her, man havde i området, og det var 60 meter over havet. Fyret selv har en højde på 23 meter. Allerede i 30'erne der fik man elektrisk lys på fyret, men i 60'erne der måtte man efterhånden opgive fyret, fordi at sandet det var simpelthen kommet så tæt på. Klitten den var blevet så stor, og man kunne næsten ikke se lyset ude fra havet. Samtidig kunne man heller ikke høre en af de vigtige ting her på fyret, det var tågehornet. Så sidst i 60'erne der opgav man fyret, og så har det så fået lov at stå siden. En anden ting, du kan se her i forgrunden, det er et museum, man lavede for at vise sandflugten her på egnen. Og som du kan se nu, der er museet helt væk, og fyret det ligger næsten ude ved kanten nu. Så denne her klit og hele sandet her, det gør, at det her fyr det er væk om få år. Tilbage i fyrets startperiode, der gav det faktisk arbejde til 3 personer. Og de 3 personer havde deres familier med ude og boede i bygninger, der var omkring fyret her. Og allerede kort tid efter, der havde man lidt problemer med sandfygningen, for man havde køkkenhaver og ting herude for at kunne forsørge sig selv. Og de sandede simpelthen til. Og som du kan se i dag herude, jamen, så er sidebygninger og det hele, det er simpelthen væk. Senere her, der byggede man også et museum for at vise, hvordan sandflugten var her. Og det museum, det er altså også væk. Og for år tilbage, der kunne man komme ud og se nogle af bygningerne, hvor sandet simpelthen var væltet ind. Og i dag, der har det simpelthen knust bygningerne. Og i dag, der ligger der kun stenene tilbage. Normalt, når vi rejser på den her måde, hvor vi kun har en enkelt eller 2 overnatninger et sted, så plejer vi altså aldrig at sætte fortelt op. Der sætter vi bare et solsejl eller en markise op. Men med det vejr, som der er lige nu, hvor det er gråvejr og det blæser og tendens til at regne lidt, så er det rigtig dejligt, at man har mulighed for at sætte et fortelt op. Og vi har det her Camper Ace 400 med på tur, og det er super nemt at sætte op. Det tog os faktisk kun et kvarter, så var vi på plads, teltet var oppe, og der var plukket hele vejen rundt. Det eneste, jeg skal gøre, det er at sætte pumpen i her. Og der er altså kun et sted, det kan lade sig gøre. Sådan. Og så går jeg i gang med at pumpe. Og om 2 minutter, så står forteltet der. Halvvejs i processen, så er det altså en god idé at lige stoppe op. Og så kan man altså lige rette teltet ud her. Går man lige rundt og hiver i de her beduner. Så kommer det altså fint op at stå. Og så skal man lige pumpe lidt ekstra, for at kanalerne som bliver helt hårde. Og så retter man det selvfølgelig lige til, så det står pænt. Og så pumper man lige lidt ekstra. Nu er vi så kommet indenfor at have dejligt lunt. Har jeg læ på vind og vejr, og det er rigtig dejligt. Normalt, når vi rejser, så har vi selvfølgelig præsending og gulvtæppe på. Men da vi kun skulle være her en nat, så betragtede vi det her lidt som et solsejl. Så tænkte vi, det magter vi ikke for den her lille overnatning. Det praktiske ved det her fortelt er, at du faktisk kan bruge det som solsejl også, for alle siderne kan tages af, og så har man altså et rigtig dejligt og nemt solsejl. Samtidig så er der myggenet i begge gavle, så man kan få luft ind og holde insekterne ude. Hvis man skal ønske det, så kan man også tage vinduerne ned, så man får verandafunktion. Nu har jeg tømt forteltet for møbler og taget gardinerne ned og fjernet alle pløkkerne, lige undtagen de 2 inde ved vognen. Så er der bare én ting at gøre, og det lukker luften ud. Og det gør jeg her med de her ventiler, som bare skal åbnes. Så er det bare at vente på, at det hænger ned langs vognen. Jeg hjælper det lidt på vej. Men det er jo ikke just hårdt. Så er det bare at trække det ud af skinnen, pakke det ned i den medfølgende taske og køre videre til næste destination.
Marguerite-ruten. Nå, Malou, hvad skal jeg lokkes ud i at prøve i dag? Altså lad os se trærutsjebanen. Ja. Flyvemaskinerne. Nej, dem tager jeg ikke. Ja, det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi er nået til bakken. Og heldigvis så er der lidt for enhver smag, og lige i det her tilfælde, der er det jo ret vigtigt, at jeg lige holder fødderne på jorden, mens Malou hun bliver snoret rundt. Jeg er glad for, at det ikke er mig, det der. Jeg har det stramt nok over, at jeg skal med op i rutsjebanen. Rutsjebanerne, ja, der er jo lidt at vælge imellem. Jeg kan blive søsyg bare at stå og se på det herfra. Årets store attraktion her på bakken, det er fra 20'erne og 30'erne. Det danske samfund, vi kender, eller de fleste af os kender så godt fra Matador-serien. Og vi står nu i Korsbæk ude på bakken, og det er så tydeligt at se, at intet er overladt til tilfældighederne. Og før det er åbnet herude, så har der altså været mange års forberedelse for at sikre sig, at alt, hvad vi ser, når vi træder ind i Korsbæk herude på bakken, er fuldstændig som det var i serien Matador, som igen og igen bliver genudsendt i fjernsynet. Jeg ved ikke, jeg synes egentlig, det er ret hyggeligt lige at komme ind og se, hvordan det var i 20'erne og 30'erne. Jeg tænker, du har ikke nødvendigvis set sådan en bil før, det har du det, Malou? Nej. Når du ser Matador nogle gange? Nogle gange, når vi ser Matador. Tag ud og besøg Korsbæk. Det er lakrids til i lange baner, det der. Det kan du da ikke stå for, mor. Nej, det kan godt være lidt svært at sige. Tak for det, og god dag. Var den ikke det? Det er godt gået. Det er godt gået. Det har været en dejlig dag på bakken, og det er blevet tid til vores lille tradition, som selvfølgelig er is, inden vi skal gå herfra. Og Malou, du har jo været oppe i nærmest det hele. Hvad har været det bedste? Ulven rutsjebanen? Ja. Det er stærkt nok gået. Imens vi sidder og nyder vores is og kan tale lidt om, hvordan dagen er gået herude, så er Per taget til H.C. Andersens hus. Marguerite-ruten, Odense, H.C. Andersen og H.C. Andersens hus, som ligger her. Det er jo en kæmpe stor del af den danske historie. Født den 2. april 1805, død den 4. august 1875. Og i den periode, der producerede han jo et utal af bøger, over 200 værker, rejsebeskrivelser. Han var jo rejsejournalist jo. Og han rejste i 29 lande. Det var sådan, at fra han var omkring 25 år, så rejste han cirka hver andet år. Der besøgte han de her lande, så var han et år hjemme, der besøgte han herregårdene. Og så året efter, så besøgte han alle mulige lande. 29 forskellige lande. Og tænk på, han oplevede, at det første damplokomotiv, det blev sat i drift. Ellers foregik det med skib, det foregik med hestevogne. Så det har været nogle hårde rejser, han har været på dengang. Men han har betydet ufattelig meget for den danske historie. Og han er udkommet i hele 145 lande. Her boede han de første 2 år, og så flyttede de over lige i nærheden. Men det her sted, som man siger nu om dage, det var H.C. Andersens fødehjem her i Odense. Og turister fra hele verden valfarter hertil. Sådan et land som Kina, der er H.C. Andersen, det er en tvungen del af skoleundervisningen. Det er altså fantastisk for en digter, en forfatter, en rejsejournalist at få sådan en stor anerkendelse, at du indgår i skolebøgerne i Kina. Jeg sidder lige og kigger lidt på kort over området og hvad jeg skal se næste gang. Men på denne her tur, der har jeg taget en lille let rejsevogn med. Det er en fransk campingvogn. Og det smarte ved at have en campingvogn med, det er jo, at som i dag, hvor vi holder her på en parkeringsplads til en seværdighed, jamen så kan man altså sætte sig herind og kigge på kort og få sig en kop kaffe, og man kan spise frokost og få kolde sodavand fra køleskabet.
Man kan også gå på toilettet, sit eget, og det er da en stor fordel. En anden ting, der er rart, det er jo, at man ikke behøver at sidde og søge på hoteller i området, fordi du har din egen seng med, og når du ikke har lyst til at køre mere, jamen så finder man en campingplads, og så kører man ind og overnatter. Så det er ganske praktisk. Vognen her, den vejer ikke særlig meget, så den kan du have bag på stort set alle biltyper. Margueritruten. Nu er turen kommet til Blåvandshuk, og her står vi på det vestligste punkt i Danmark. Blåvandshuk Fyr er faktisk det vestligste fyr i Danmark, og det er naturligt nok i kraft af, at det er på det vestligste punkt. Det er 39 meter højt, og det kan ses 22 sømil ud i vandet. Og det er et meget vigtigt fyrtårn, fordi herude har vi Horns Rev, hvilket er meget farligt farvand. Så det er vigtigt, at det der kan ses. Området her det er rigtig, rigtig spændende, og ikke på grund af fyrtårnet her, men også fordi, at under 2. verdenskrig var det her et meget vigtigt område for tyskerne. Og derfor ser man mange bunker her i området, som er meget spændende at kigge på. Selve byen Blåvand er også et besøg værd. Det er en rigtig hyggelig ferieby med masser af caféer, barer og restauranter og masser af spændende butikker. Og der er rig mulighed for at campere i Blåvand, da der er mange gode campingpladser. Nu er vi færdige med dagens seværdigheder. Så er det jo dejligt at køre ud på campingpladsen, slå kampletten op, det tager altså ikke særlig mange minutter, og sidde der og hygge sig resten af aftenen. Og så skal I glæde jer til næste program, for der skal I ud og kigge på et meget gammelt træskib. Det næste mål på min rejse, Danmark rundt af Margueritruten, den går her fra Odense, hvor jeg har set H.C. Andersen, og så går den sydpå, tæt på den tyske grænse, til en interneringslejr. Og hvad det er for en, det ved du måske allerede nu, men ellers så kan du se det i næste afsnit af Margueritruten. Vi skal faktisk på Sporvognsmuseet. Det bliver lidt spændende. Hvad er det? Ja, det fortæller jeg dig om næste gang. I næste program, der skal jeg ud og se på en af de store seværdigheder på Margueritruten. Og på Margueritruten er der mange seværdigheder. Det er både store og små, men de største er nogle gange de mindste. Og den, jeg skal se på næste gang, det er en af de største, men fysisk er det en af de mindste. Og det er en dame, så kig med næste gang. Jeg har aldrig set så smukt et land, som landet, hvor jeg bor. Fra Lollands flade marker til Skægens klit mod nord. Det føles som om jeg er midt i et eventyr. Men skoven her er ægte nok. Jeg er ingen fabeldyr.